Kemi C, modul 3, mundtlig aflevering. Spørgsmål 1. Før man starter med mængdeberegning, skal reaktionen afstemmes. Er det gjort? Ja, denne er afstemt, og det kan man se, da der er lige mange C-ord, altså C'er, ord, CL'er på begge sider af reaktionspilen. Hvad er det første, man beregner i skemaet, kan gøres for alle tre kemiske forbindelser? Det første, man beregner i skemaet, er molarmasserne. Det gøres ved opslag i det periodiske system. Spørgsmål 3. Herefter udnytter man de oplysninger, der er givet i opgaven til at beregne stofmængden, forklare af hvad samt hvordan. I opgaven er stillet spørgsmålet, hvor meget carbonmonoxid og diklor, der skal bruges for at fremstille 435 gram carbonylklorid. For at beregne stofmængden af carbonylklorid bruger vi ligningen lille m er lige med lille n divideret med store M. Spørgsmål 4. Hvorfra kommer koefficienterne, og hvad bruges de til? Koefficienterne kommer fra, når man afstemmer reaktionsligningen, og det bruges til, hvilke forhold stofmængderne skal beregnes i. Spørgsmål 5. Forklar nu, hvorledes masserne af CO og Cl2 kan beregnes. Når koefficienterne er 1 til 1, er stofmængden også det samme. Når man både har stofmængden og molarmassen fra de to reaktanter, kan massen beregnes ved brug af formlen lille m er lige med lille n gange store M. Dermed bliver resultatet af den, at man skal bruge 123 gram carbonmonoxid og 311,81 gram diklor for at fremstille 435 gram carbonylklorid.